Hej og velkommen til Vlogging Ninjas. I dag der skal vi på den der Københavner-tur med konfirmandholdet. Og lige nu der skal jeg over for at finde den anden Vlogging Ninja. Så ja, lige nu er jeg på vej hen for at fange en bus, og så burde vi finde ham der. Så vi ses derovre. Ses! Så ændret planer nu. Nu har jeg lige aftalt med ham, at jeg kommer over og henter ham ved hans hus nu. Og så fanger vi en bus sammen. Men vi er der nu, så jeg henter nu, så vi ses bare hen med bussen. Hej! Se hvem vi fandt! Ja, men nu skal vi så hen til bussen, og så skal vi så hen til ind til København med konfirmandholdet. Så jeg tænker, vi blogger meget vejen. Ja, så søs! Hej og velkommen til Vlogging Ninjas igen. Vi kunne ikke lige vlogge på vores tur ind i toget og ind i bussen. Vi havde lidt travlt der, men nu er vi i gang med sådan en kirkeløb, hvor vi skal ud og finde Absalon og have et selfie med ham. Ja. Så nu skal vi, og hun holder kortet Sina der. Men vi regner med, at hun leder os i en rigtig retning. Det tror vi ikke, men det håber vi. Sig hej, Sina. Hej. Det er Sine. Det var vores kortholder. Det er vores gruppe, det der. Hvor har vi de andre? Asger er derovre. Der er Asger. Men ja, vi ses vel, når vi finder Absalon. Hey igen, vi er lige blevet færdige med det der konfirmandløb. Så nu er vi på vej hen til Statens Museum. Det tror jeg bliver kedeligt så. Men vi går sammen med alle sådan nogle faggots. Og så... Prøv at se, hvor grimme de er, der er så meget. De er sådan her grimme. Men ja. Oh my god! Og så vi skal vi hen og købe noget frokost, når vi er færdige med det. Og hvis vi har en kakao, så køber vi stor ind i 7-Eleven. Så du skal ikke reklamere, Laura. Og så, men vi ses, når vi er derhenne. Hvad siger du til det? Du kan bare tage noget af. Hvad siger du til, vi ses derhenne ved frokosten? Ses! Okay. Hej igen. Vi er nu kommet på Statens Kunstmuseum. Statens Museum for Kunst. Og vi skal ind, og så skal vi på rundvisning. Vi skal på rundvisning også. Så skal vi lige vise jer, hvor kedeligt det er herinde. Og se, hvor kedeligt det er. Og du må ikke være med, Laura. Og hvad hedder det? Okay, så må I heller ikke være med. Du subscriber ikke? Jo, jeg gør. Okay, så må hun lave. Laura, hun synes lige, at vi skulle vlogge herinde. Og så tænkte Vi skal til at vlogge vores møde. Vi kunne lige så godt til at vise, hvad der vi har tænkt os at lave her nu. Nu kommer vores instruktør, han der videos rundt. Så jeg tror, vi tager ham med på vejen. Hvis I får øje på en, der ser uhyggelig ud, så kig væk og skrig. Ja, okay, Og så kig på mig i stedet for. Vi tager rundvisningen nu. Okay, vi kommer nu. Så vi skal ind og få her vores jakker af, så. Og så stiller jeg jer, der har afleveret det her. Så skal vi så hen til at gøre vores skatter. Jeg står med her, der har taget. Vi skal for at finde et skab, eller der står Asger og nogle af dem derovre. Vi skal finde vores eget skab her. Jeg tror bare, at vi finder et skab, men jeg ved ikke rigtig hvor. For den der her. Men vi ses, når vi går i gang. Okay, vi har afleveret vores jakker nu. Det er Asger. Vi har afleveret vores jakker nu, så skal vi... Nu venter vi bare på resten af vores klasse. Der ligesom skal... Jeg tror faktisk, vi tænker os at lave en lille prank måske på vores klassekammerater, så det bliver ret spændende. Så følg med, hvis I vil. Ellers så bare følg der ordentligt. I har lov til at klikke væk på videoen, hvis I ikke har lyst til at se den. Men se med, hvis I gerne vil. Ses lige om lidt. Hej igen. Det er lidt tid siden, at vi lige vloggede sidst. Og nu skal vi hjem. Ja, vi er på vej hjem nu. Vi har lige været til det der foredrag, og vi fik noget frokost før. Ja, vi var nemlig inde og jeg spiste madpakke. Og så kan jeg være næsten op og slås med nogen, som... Ja, det er faktisk fordi, at der skete noget med, at de kaldte os for Koran. De kaldte mig for Koran brilleab og sådan noget. Og så kom de hen til dem og begyndte at slå lidt på dem, men der skete ikke noget. Nej, vi er klar med så. Ja, undskyld, hvis der er dårlig lyd, det blæser ret meget. Ja. Men i hvert fald, vi er på vej hjem nu. Vi er på vej hjem nu, og så vi fik spise lidt frokost. Og det har været en
Det er en lidt småkedelig dag, men, Småkedelig. men det var meget hyggeligt at bare gå rundt i København for sig selv lidt. Så, men vi skal ned og fange et tog nu, sammen med resten af vores klasse og parallelt, men vi ses vel bare, når vi kommer ind på toget. Er det rigtigt, min? Jo, gør vi. Og så skal vi også hjem, og så skal vi bare have og chille med Netflix og chill og pizza og noget. Ja, men vi ses på toget. Hej igen. Vi sidder her i toget nu. Vi har lige fanget toget. Nej, det er sgu bare Sidder den. Han Ja. fæber på det der billede. Ja, det er lige Emil, der finder nogle billeder inde på internettet, men hvor er der nogle øjensyntester. Jeg skrive andet end tak. Men jeg tænker sådan lidt, at vi ses i Ballerup. Så ses.